til endnu et afsnit af Disney Legacy. I det her afsnit, der tænkte jeg lige hurtigt, at vi skulle have givet Kevin en lille makeover. Og det skal vi primært, fordi at han jo er blevet barn. Og jeg tænker, at Kevin han er sådan en lidt farverig person, eventuelt lidt aktiv. Nej. Lad os se, hvad har vi herinde? Ja, jeg kan faktisk godt lide det her. Det var for bare noget trykket på. Lad os se. Et par kondisko kunne han godt få på. Og så nogle sokker. Jeg kan godt lide, når man ikke kan se hud. Sæt nummer to. En aktiv fyr. En skaterfyr måske. Fodboldfyr kunne han da godt være. Lidt mørkere blå. Der kan han da godt få de her på. Sådan. Så er han simpelthen klar til at gå til fodbold. hvad skal vi så have? Par hvide sko måske. Bare almindelige sorte sokker. Det var meget rart. Nå, lad os kigge på hans hår. Jeg synes egentlig, det passer meget godt til ham. Så jeg tror faktisk ikke, jeg vil ændre det. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Det passer meget godt til ham. Fornemt. Eller formelt, som det hedder. Lad os lige hurtigt kigge heroppe. Det der kunne godt være ham. Det der kunne faktisk godt være ham. Sportstøj. Der skal vi selvfølgelig også have noget. Den her tror jeg vil passe ham godt. Ja. Så et par sportsbukser. Så passer trøjen ligesom ikke rigtig mere et eller andet sted. Sådan der, det passer bedre. Nattøj. Den kunne vi godt bruge som nattøj til ham. Jeg render rundt i skelettøj. Det formelle festtøjet. Kunne vi godt have den der. Lad os se. Næh. Måske den her. Sådan der. Ja. Svømmetøj er egentlig udmærket, eller badetøj. Har jeg ikke noget problem med, som sådan. Kevin er klar. Han har fået sin makeover. Så skal vi selvfølgelig også lige give ham en seng og sådan lidt. Han er jo ikke tumling mere, så hans værelse skal laves en lille smule om, synes jeg. Så det passer til ham i hvert fald. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Sådan. Lad os gøre noget ved værelset her. Få slettet de her børneting. Uret kan vi godt lade være. Det der kan vi faktisk godt slette. Gardinet, kan vi gøre det sådan lidt mere drengeagtigt. Giv ham blå i hvert fald. Skibene vil jeg jo gerne lige ændre. Er han med en boblemand nu? Han er en grøn boblemand, tror jeg. Passer meget godt til ham. Ja. Så skal vi have en ny seng til ham. Lad os se. Den vil passe fint ind, men så alligevel ikke. Hmm.
måske den her. Er lidt bedre. Måske skal vi vende om, tænker jeg. Ja. Ja. Og en side. Et sidebord. En for blå. Sådan. Så skal han selvfølgelig have en ny lampe. En ny lampe til Kevin. Måske vi bare skulle tage den her i grøn. Sådan der, så kan jeg også se, hvad jeg laver. Han skal ikke have sin abe væk. Han har aben. Det beholder han. Så skal vi have en lampe, en natlampe. Fodbold tror jeg ville være rigtig godt til ham. En lille bil måske vil passe ham godt. Nej, den er lidt for stor. Den er lidt for stor. Lad os se. Det her. Vi har ikke lige sådan fodbold, men vi har da noget. Jo, vi har da noget amerikansk fodbold her. Jeg kunne godt lige kan i hjørnet. Sådan der. Og et tæppe. Det skal han selvfølgelig også have. Lad os se. Har vi noget her, der sådan bare siger dreng? Hvad med her? Hvad med det her? Det passer ikke helt ind. Det grå passer bedre ind. Lad os tage det grå. Så skal han have et sted at lave lektier. Den fylder rimelig meget, den her. Næh. Jeg synes, det er ærgerligt, at de er så store, skrivebordene. Se nå. Vi har i hvert fald et enkelt bord, så lad os bare nøjes med det. Kan få. Lad os lige se, hvad vi kan gøre her. Bum, bum, bum. Det passer igen. Det gør det ikke. Han kan også bare lave lektier et andet sted. Det gider jeg slet ikke at slås med jer om. Ja. Ah, lad os. Okay. Hans forældre er jo nogle gavmilde forældre, så lad os give ham et basketballnet, så han kan få lov til at spille her om bagved. Nu skal vi næsten have en bane, en lidt for stor bane. Sådan der. Så kan han. Ja. Yeah.
Vi kan ikke rigtig gøre så meget andet, føler jeg. Så giver jeg min dinosaur. Han er trods alt stadig barn. Og så kan han få en puff, tænker jeg. Han kan få den her. Den der puff. Så har han da lidt. Jeg ved ikke engang, om børn kan bruge den der. Det kan vi da lige finde ud af. Oh. Jo, det kan de godt. Super, så har han den til at være aktiv. Fede. Han skal have lavet sine lektier i hvert fald. Det er helt sikkert. Du skal ikke ud og spille basket. Du skal sove. Du er træt som de vilde heste. Du drikker kaffe. Det kan du selvfølgelig godt, men altså... Lad os lige gemme den der kage. Alt det der kaffe der. Måske du skulle hjælpe med lektier. Hjælp din søn med sine lektier. Der er noget jeg har glemt. Jeg har glemt at sætte et bord mere her. Eller ikke et bord, men en stol. Og dem der skal vi jo heller ikke bruge mere. Sådan der. Spørg om skole. Du har ikke været i skole endnu, men derfor spørger jeg. Hoftebump. Snak om de seneste spil. Løft humør. Hvad går det med hendes arbejde? Hun er klar til at blive forfremmet. Hun skal først arbejde om 3 dage. Fair and square. Lad os lægge os til at sove. Godt lige, at han selv har fundet. Nej. Ærligt talt ikke første aften. Tal til monstret under sengen, Kevin. Eller væk far, det kan du selvfølgelig også. Eller mor, det er væk hele familien. Det er fint. Åh, oh, gud. Spray for monster under sengen. Monsteret er væk, Kevin. Nu har du fået hele familien op. Nej, vi har... Vi har mad her om bagved, der er dårlig. Hyggeligt. Har du det godt nok nu til at sove? Det er godt. Så kan det være, at hele familien kan komme til at lægge sig til at sove igen. Altså. Sådan der. Stille og rolig. Meddelelsesvæg er fyldt. Okay. Tak for info. Kevin, du skal snart i skole. Tag en portion mad. Lad være med at... Det var da ufatteligt som... Det lyder som om, de har verdens værste mareridt. Altså, det er helt åndssvagt. Nu skal du i skole. Aron. Du er oppe. Du skal også først arbejde om 3 dage. Du kan passe haven. Vand. Fjern ukrudt. Jeg synes, det er så træls, at vi ikke kan fjerne de der pøl herunder. Okay, lad os da spille.
Sid. Hey. Skal have lidt at spise, det er så i orden. Tag kage. Yes. Også en sund morgenmad, det må jeg sige. Meget har jeg spist til morgenmad. Chips og alt muligt. Men jeg har aldrig spist kage. Jeg skal lige spise den der yoghurt op. Gå på WC. Hvad så? Forsinket tillykke med fødselsdagen. Thank you. Lad os male, tænker jeg. Så vi kan få nogle penge hjemover. Det vil være rart i hvert fald. Kan du udvikle? Ja, det kan du. Udvikle. Den kan ikke udvikles. Og spray mod insekter. Han kan da godt skyde rundt om. Han er færdig. Havde han noget, han... Næh. Oh. Kan vi ikke sælge den bog? Vi er ligesom lidt færdige med den et eller andet sted. Og hvidløgene kan vi også sælge. Hey. Meget grimt billede. Kevin er hjemme. Og så sidder han og leger lidt. Super. Lækker vegetarmad. Ja, det er lækkert. Kan du livestreame eller sådan et eller andet? Lav en virus eventuelt. Det kan vi da godt tjene lidt penge på. Selv. Hun er fandt spændt. Se film. Ah, han skal ud af. Hvorfor er han haft en flov dag? Invasion af privatlivet. Okay. Wee. Hej Kevin. Oh, godt. Juhu. Han er dygtig. Nærskud. Sådan. Ram målet. Nej, okay. Du er ikke så godt ramt, Kevin. Okay. Hey, nummer 3. Blev du færdig med den der virus, eller hvad? Hvorfor er du flov? Har brændt sig fast på din nethinde. Okay. Der er ingen derude. For hulan. Hvad så? Tillykke. Mange tak. Jaha. Realistisk. 5 ringer? Nej. Vi skal ikke med en ældre mand ud. Hvorfor er han utilpas? Åh, han er hovedpine.
Lad os tage noget appelsinsaft. Drikker du din appelsinsaft? Nu kan du spise din frugtsalat imens. Hvor meget blev det her værd? Ach, ikke så meget. Abstrakt. Yay! Ved at udnytte et fejlfund og upatchet blåforsøgefelt med underflow kunne arven efter tusindvis af systemer. Zombie-maskinerne overbelastede banknetværk over hele verden og gav ham 136 kroner. Sådan. Det er da bedre end ingenting. Kevin, du skal lave din lektier. Oh. Spray mod insekter. Udvikle. Hun er ond. Okay. Hvorfor snakker du så med hende? Det vil jeg godt vide. Det giver ikke rigtig nogen mening, det der lige skete. Fair nok. Åh, okay. Nu skal hun også til at i bad. Så er det i orden. Hun har også malet hele dagen. Men vi bliver nødt til at tjene pengene, så... Lav gummimåltid. Rej cocktail. Hvad nu, Kevin? Sover du ikke? Hun er så tæt på at komme op. Spis rejkoktail for hulan. Hej, jeg ved ikke, hvor meget mad. Det er okay. Jeg er lidt skræmt et eller andet sted. Der er en masse... Lad os jo hue lidt. Han er nu også ved at blive syg. Det gad så ikke. Eller hvad? Så... Kommer hendes sjov og hendes sociale i hvert fald op, så... Okay, Aaron, du ser ud til at have det. Hey! Hey! Stop med at spole! Tak. Programmer. Hack. Arbejdspræsentation. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Vi kan prøve. Han har en meget urolig søvn, Kevin. Han ligger og råber. Tis, lille Kevin, tis. Jo.
Ew, den er beskidt. Du fik lavet din lektie. Det gjorde du, ja. Så kan du godt sidde og se lidt fjernsyn, indtil du skal i skole, faktisk. Det gad du ikke, eller hvad? Det tager godt nok lang tid om at hacke ens arbejdspræsentation, hva'? Kevin er taget skole. Det er bedre at være snedig end at arbejde hårdt, men det er endnu bedre, når Aaron hacker sin arbejdspræsentation. Okay, det lykkedes. Det så ikke sådan ud, men det lykkedes vist. Lad os lige lade ham sove. Spis. Det var det, jeg mente. Ikke sove. Hvorfor siger jeg sove? Det ved jeg ikke. Hun fandt blomsterne. Hun har det fint, Tiana. Who is calling? Nej. Kan du så ikke lave et klassisk maleri, sådan lige? For hulan. Tiden er allerede gået. Hvem må han maler? Mona Lisa? Er det dig? I ny udgave? Ja, nu meget pæn. 209 kroner. Det er da udmærket. Abstrakt. Go for it. Kevin er lige kommet hjem fra skole. Hold da op. Det er godt nok gået hurtigt. Damn. Han skal ind og have noget sjov. Hej, Tiana. Jeg vil gerne have dig som medlem af romanelskerne. Hvad siger du? Nej. Jeg siger nej. Hey, kunne du ikke sige, at du er færdig? I stedet for. Kan du programmer lave plugin, måske? Det kan være, det giver dig lidt penge. Nå, lad os få høstet alt her. Se, hvad det giver os. Og 24. Ja. Han går ud. Jeg kan ikke mere. Kevin spiser kage. Yes, det er også det sundeste at spise, når man er dreng. Det kan jeg godt se. Så længe han laver sin lektier, så er alle vist glade. Rigtig godt lide det her billede. Det er rigtig pænt. Prøv lige at se det. Så var det ikke engang et mesterværk. Og vi er alle sammen syge i den her familie. Åbenbart.
Lad os se. Du skal først arbejde om 16 timer, så du har masser af tid. Masser af tid. Tag brusebad. Gå på WC. Lad os sælge det. Ja, jeg tror også, jeg afslutter det her afsnit her, for at vi ligesom kan komme videre. Der vil jeg male off camera, simpelthen. Så vi kan komme op og få de her 20.000. Fordi det andet her, det tager simpelthen for lang tid. Det bliver også meget kedeligt at se på i længden. Så jeg synes, at jeg maler på livet løs. For kameraet. Og så ses vi ellers i næste afsnit, hvor jeg regner med, at vi skal have vores første restaurant med Tiana her. Så ja, indtil da, bare have en rigtig god morgen, middag eller aften, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej.